Gider I ikke tage den anden model? Jeg tager modellen hernede. Jo. Ja. Ja. Ups, der er smidt hovedtelefoner her ovenpå. Når vi starter op på en opgave, så starter vi op både med at lave fysiske modeller og med at arbejde på computer, som man kan se, de gør der nede bagved. Det her, det er nogle øvelser til et universitetsbyggeri i Göteborg. Herovre har vi så model, selve modelafdelingen. Det er sådan, at de fleste skitserende også sidder og laver modeller. Og her sidder Rasmus her og folder sig ud, og Stig sidder her også og udfolder sig omkring computeren. Det her, det er Den Blå Planet, som er et akvarium. Hele ideen i udformningen af den her bygning her har været at skabe en måde på, hvorpå man får suget folk ned i dybet. Så vi kom frem med den her idé omkring sådan en hvirvelstrøm, en mellemstrøm, der ligesom sluser folk ind. Folk de går ud i et bassin og får fornemmelsen af, at de går ned i bassinet, ned i vandet, og kommer ind under en foyer, som også er et akvarium, hvor de står under vandet, og ser fisken nedefra. Og så går man ud i de forskellige hvirvler og ser de forskellige akvarier. Så vi kommer op til vores researchafdeling. I øjeblikket er vi ved at designe en lampe. Ups. Så står vi her med noget prototype her på den der lampe, som vi også er en del af det, som vi også laver i den her researchafdeling. Og så er der en interessant ting her, som er verdens letteste materiale. Det hedder aerogel, og det bedst isolerende materiale overhovedet. Det vil sige, at en termrude som den her, den isolerer lige så meget som en dobbelt mosningsvæg med isolering imellem.